Spillerne placerer sig i en række ved position 4 omkring 3 meter linjen. Træneren eller en spiller laver en kastehævning. Fokus er udelukkende på smash-tilløbet og at lære rytmen i det. Det er vigtigt, at spillerne sætter af på 2 ben og hopper lige op i stedet for fremad. Øvelsen kan også laves fra position 2, så der hæves bagover, eller fra position 3, hvor fokus er mindre på bolden.